Hej, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg har taget alle kort ned, som jeg kan høre. Og jeg laver et lille hurtigt trick. Jeg er alligevel ikke helt ved, hvordan man laver. Nå. Men man trækker et lille kort. Eller hvad det hedder. Du. Du deler den i nogle bunker. 1, 2, 3. Jeg kigger lige på alle topkortene. Det ved jeg ikke helt hvorfor. Men det er bare lidt sjovt at gøre. Nå. Men så siger vel da mig, fordi jeg er tilskueren på mit eget trylletrik. Så siger jeg nok dig, der gerne vil trylle for den. Hvilken bunke? Så siger jeg måske den her. Så tager vi den væk. Nu har vi 3 bunker tilbage. Hvilken bunke? Og hvis de peger på den her, så er det den, vi tager. Okay, og så beder vi om, at man lader jeg løfter det øverste kort op. Og det ligger stadig nede. Jeg holder det oppe. Og holder det ned igen. Og så kan I se den dernede. Og så skal jeg også lige kigge på det. Det var nemlig en fejl, jeg lige tog den. Men skid værd med det. Men det er så det her kort, I har valgt ud af alle 52 kort. Og så sagde vi jo, der er ikke nogen i den her. Og det er der heller ikke. Men hvis jeg gør sådan her. Og blander den. Så kommer de væk. Eller så kommer den væk på magisk vis. Og den her, den er jo lagt herover hele tiden. Så jeg krøjt noget ved den. Men jeg kan gøre sådan her. Og så fup. Der kommer røde kort. Eller røde 8, faktisk. Lige der. Helt fra bunken af. Eller kortdisken. Så nu kommer hemmeligheden. Hemmeligheden er, du skal have et andet sæt spilkort. Og så sætter du den ned i et valgfri sted. Et helt valgfri sted. Jeg gentager mig selv, når jeg er lidt stresset på den. Nå, men så ser du til skrivelskoren. Alle kort er ude, og bare kaster med den. Så tror jeg, at i hvert fald alle kort er ude. Men du har i virkeligheden gemt det modsatte af kortspillet. Eller det andet kortspil. Halløj, dernede i æsken, som de ikke ved. Og det er for eksempel rød 8. Hvis vi lige hurtigt gør sådan her. Du skal altid have forstand på rød 8, inden vi starter. Og rød 8 er lige der. Men så er det sorte kortspil. Og så, så skal du helst holde styr på bunkerne. Det var derfor, I lige kunne se mig, hvad det hedder. Gør sådan her. Og jeg prøvede virkelig at holde det skjult, men det kunne jeg ikke finde ud af. Men så lavede jeg bare en god undskyldning for, at jeg skulle kigge på den alle sammen. Bare ja. Og så deler vi den i 2 bunker. Der er allerede en. Lidt kort her, det kan vi ikke bruge. Men
Og så to kort mere. Og her er... Det var det ikke. Det var det heller ikke. Ja, det er netop det. I skal altid holde styr på kortet. Så rød 8 er lige her. Så... Hvis det peger på det her kort, eller den her bunke, så tager vi den væk. Og det lykkes ikke så godt for mig. Det var bare min søster. Jeg har ikke lavet noget, men... Lige her, ikke? I alle dem her. Så tager vi dem væk her. Og så hvis de peger på den her bunke, så er det bare godt for dig, fordi så siger du, så bruger vi den. Jo færre forsøg, jo mere mistænksom, eller ikke mistænksom, bliver det. Så tager du den her bunke op. Og beder dem om at løfte det øverste kort, som er rød 8. Og så gør du sådan her. Hvis jeg kan få rød 8 ind midt i spillet, kludret op med tusindvis af andre kort, har du så nogle af en, så hvor det er? Bare med to kig. Eller ikke kig. Men to ting, du kan gøre. Nej, fire ting, du kan gøre. Normalt vil jeg bare gøre sådan her. Og så er det allerede brugt en. To, tre, fire. Og brød over det, faktisk lige der. Nå. Skid være med det. Nå. Men så kan, ser du, så kommer vi til den her æske, hvor den er bare lagt der og stenet hele videoen. Men hvis jeg kan få rod 8 fra bunken, og så hoppe over i æsken. Lad os lige prøve at tage et sus. Så er den her. Så kan jeg tage den ud. Og det var hymnen. Hej.